Okay, hej. Og velkommen til show dag 1. Okay, vi er på dag 1 af showen. Nu skal vi rundt og se, hvad de forskellige værksteder laver. Følg med. Askel. Hvem skal vi have fat i? Johanne. Johanne! Kom. Jeg skal lige have dig ud. Er du klar? Ja. Hej, Niller. Hallo. Nå, men du er så på det her Jump and Dance. Hvordan går det indtil videre? Det går fremragende. Får I lavet nogle fede tricks? Det gør vi. Okay, vi står her med to piger fra Beauty Box. Og piger, hvad laver I? Vi går med at læse manuskript. Ja. Fedt. Hvad glæder jeg mest til ved det her værksted? Og finde kostymer. Finde kostymer? Ja. Til de andre til. Hvor er det der? Så! For at tage til dem. Hallo! Hej Jeppe og Jeppe. Hej. Hvad laver I herovre? Sætter lys op. Sætter spot op. Sætter spot op og lys op. Er det fedt? Ja. Det er sgu meget hyggeligt. Bliver det en fed scene? Ja. Selvfølgelig. Ja. Luksus! Hej Morten Grå. Hej. Halløj. Hvordan går det herovre? Ja, de går mega godt. De er rigtig gode til at bare gøre ting af sig selv. Ja. Det kan ikke være ret meget bedre. Nej. Og hvor langt er I indtil videre nu? Vi er en team foran teamsplanen. Så det er meget godt. Det er jo. Det er vanvittigt godt. Nu går vi så lige ind og kigger på, hvad de laver herinde i musiklokalet. Halløj. Halløj. Hvordan går det med bandet derinde? Det går ret godt. Vi skal lige spille sammen, men vi rocker derud lige nu. Som du kan høre, så er det et lækkert Muse-nummer, vi hører lige nu. Mm. Ja. Det lyder hammerfedt. Ja, tak. Det er bare pjong. Dans i pause. Du kan godt se det. Ja, det tror jeg godt. Så er vi her. Lea. Hvad laver du, Lea? Vi er i gang med at tælle nogle takter op. I gang til Jump and Dance, til vores springkoncept. Det ser bare fedt ud. Glæder du dig til det færdige produkt? Ja, det bliver spændende at se, hvordan det er. Spændende at se. Hej, og nu har vi fået selskab ind i de store roller. Hvordan er det at være en af de store roller? Det er sgu meget fedt. Det er fedt nok. Der er mange replikker, man skal lære og sådan. Så det er lidt... Hvad er din taktik til at huske dem alle? Det er bare at læse dem mange gange, så man ligesom kan få dem op i hovedet. Og er du klar til at komme op og kysse foran dine forældre? Nej, det kommer ikke til at ske. Og foran 1000 andre, men... Ej, det er ikke så fedt. Okay, fedt. Hvordan er det at være rødhåret? Det er stille og roligt. Det er sgu lojalt nok. Har det noget med din karakter at gøre i showet? Ja, han virker som lidt en rødhåret person. Ja. Jeg tror, derfor jeg valgte. Ja, du fyrer mig. Jeg kan ikke finde noget af det. Vent lige. Nej, kan du tage godt, eller så kommer jeg. Det skal nok blive sjovt. Mig må vi... Ej, lad være. Vi laver Asimov. Det er lækkert. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my lead. Det kan vi ikke. Jo, vi kan så. Man kan alt, man gerne vil. Man kan for mig. Still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos. Så skal vi se. Nu ser vi Louis. Vil nu. Vil nu. Op på stier, op. Det var mere det overhovedet. Op med dig. Og det var ikke Louis, det der. Det er bare en fræser. Kan I så forklare, hvad vi laver nu? Vi er på vej ned til Rema. Yes. Og jeg skal interviewe en kassedame og købe rød sodavand. Let's go! Hallo! Åh, vi skal have nogle peber nu. Jeg
Hvad skal vi have her, Colli? Harbo aprikosbrus. Sådan. Yes, kender du Bjergs efterskole? Ja. Ved du, at vi afholder en show nu her? Nej. Nå, men det gør vi, og det bliver mega fedt. Vil du anbefale showen til nogen, hvis de ikke kendte det? Nu kender jeg det ikke, men sikkert. Mm, sikkert show. Sikkert, ja. Ja. Ej, stop. Hvorfor køber du kondomer? Det gør jeg ikke, stop. Velkommen. Sigurd, må jeg spørge dig, hvorfor du er nede i Rema, når du burde lave noget helt andet? Nej. Nå. Hvad så, Skelle? Hej, nu står vi sammen med Bang. Hvad er din rolle i, eller hvad skal du lave i showen? Jeg er medie. Du er medie, det er jeg også. Giver du en chokoladekiks? Ja, værsgo, Bus. Tak.